Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Rieger. Her er en rigtig lækker skinstøvle i et meget, meget blødt skind, så den smyger sig simpelthen godt op om benet. Den her støvle er med ekstra hvidt i benskaftet, og har yderligere en mulighed for at give sig herop. Der er en velcro-rem, som man lige har, hvis man har lidt mere behov op på det øverste af benet, til lidt mere plads, så kan man altså gøre det med velcroen her. Ellers så rummer støvlen godt hernede i foden og over bristen. Sålerne er ret nemme at gå på, en god bred hæl, og så er der simpelthen gummisåler hernede under forfoden. Meget, meget blød og fleksibel. Men husk lige, at støvlen her er altså god stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.